Moder, jeg er træt, nu vil jeg sove, lad mig ved dit hjerte slumre ind. Græd dog ej, det må du mig først love, til din tårer brænder på min kind. Her er koldt, og ude stormen truer, men i drømme er alt så smukt. Og se de søde englebørn jeg skuer, når jeg har det trætte øje lugt. Moder, ser du englen ved min side? Hører du den dejlige musik? Se, han har 2 vinger, smukke hvide, dem han sikkert af vor herre fik. Grønt og gult og rødt for øjet svæver. Det blomster englen udstrøger. Får jeg også vinger, mens jeg lever? Eller moder, hvor er det, når jeg dør? Hvorfor trykker så du mine hænder? Hvorfor lægger du din kind til min? Den er våd, og dog som ild den brænder. Moder, jeg vil altid være din. Men så må du ikke længere sukke. Græder du, så græder jeg med dig. Jeg er så træt, må øjet lukke. Moder, se, nu kysser englen mig.